mehr und mehr gut ins Weglegen. Wow! Wow, da war ein Loadout Drop! In Kasse? Jamen, jeg har godt hørt om det. Okay, jeg kommer ud til dig. Jeg håber ikke, jeg dør på vej derud. Jeg kan høre, han bare tonser rundt, jeg kan bare ikke finde noget af det. Jo, han, der er to, Kenneth. Der er to. Kom ud til mig i stedet for. Ja. Jeg kan se dem. Ja, så lige finde. Op på taget, lige finde. Nej, nej, herovre på siden. Ja. Øj, Kenneth, tæt på! Han er efter dig. Oj! Ej, jeg har ikke nogen tape. Jeg svømmer bare. Vi skal downe den ene. Åh! Vi skyder op for skibet. Woo! Den anden er oppe på broen. Han kommer efter dig. Okay, jeg svømmer alt hvad jeg kan. Der er en, der fløj efter dig. Fløj efter mig? Ja, ham der er på båden, han hoppede ned i faldskærmen efter dig. Du bare fortsæt herovre? Ja. Der er deroppe. Ja, det er der nu. Ja. Jeg svømmer over til den næste. Yes. Ej, hvor er det vildt, de bare jagter en så længe, mand. Slap dig af. Så der er faktisk rimelig ryddet her på stranden. Det er faktisk helt deroppe. Bare lige for her. Vi er også inde på cirklen allerede, kender. Åh, oh, der er en, der står ved ruinerne og kigger. Han står her. Ja, det gør de. Åh, oh, fuck. Du smokes, så smid nu. Ja. Jeg render over til bygningen. Må jeg huske. Der skal nok nogen herinde, men ja. Ja, jeg har brug for en ny maske. Ja. Tak. Den er kun halv, men strategien er blevet stadigvæk at komme ud på bakken. Det kan rigtig gøre det. Ja, ellers skal vi prøve at holde os til at løbe venstre langs cirklen, men det tror jeg ikke rigtig, vi kan. Der er nogen deroppe. Ud på bagsiden. Ud hernede. Nede på bunden, nede på bagsiden. Så lad os løbe op og igennem, hvis vi kan nå det. Oj! Jeg skal stærke den. Kom ud her. Nej, ud gennem vinduet. Bagsiden. Ja, og så ned under. Ned under. For helvede. Ja. Der var ingen der. Jeg ser. Skal jeg skyde på dem? Nej. Den er nedgang lige her. Men den er gennem smoken. Du skal nok finde en anden end lige den, hvor jeg er. Ellers så skal du bare jævle og prøve, okay? Jeg er nu. I won't blame you. Nå, okay. Det kunne være en god idé at sådan et kloster måske her. Jeg er ved Redo. Ja. Cluster mine deployed. Kan vi ikke gå på gang? Eller er det dumt? Vi er inde her.
gå tilbage. Gå sgu tilbage. Get it, get it. Nu. Eller bare gå, hedder det. Der kom, jeg hørte nogen løbe. Omgå. Ja, det gør også. Åh oh, nej, ja, det er ret host. De er lige over os. Hva? Bare lig her, bare lig her. No. Hold nu op. Der er en her, der er en her. No. Åh, oh, lad, lad. Ej, jeg var næsten inde. Ej, lad der! Øj! Ja! Ja! Oh, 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 oh. Nej, hvor var han blind? Nej, hvor var han blind? Jeg lå bare ladet og plættet og... Øj, jeg klodser øjeblik. Oh. Money bags, get the fuck out of here. Eller most wanted. What? Den sidste jeg dræbte, det var ham jeg dræbte. Der var ikke andre. Wow. Kommentar, det betyder noget. Ja, ja, ja.